tænkte 2 sekunder. Det er for sent, den er i gang. Nå for helvede, fedt. Nå. Hej derude. Jeg hedder Thomas Kongshøj, og jeg har fået en masse fede forespørgsler på det el-offroad, jeg har nede på Fed. Og hvor nemt det er at komme ned og køre, fordi alle kan være med. Du behøver ikke have MC-erfaring, og du behøver heller ikke at have MC-kort. Kan du holde balancen på din cykel, så kan du komme ned og få en rigtig fed tur med dine kollegaer eller venner. Jeg vil prøve at demonstrere lidt. Jeg har taget lidt cykler ud i carporten her, som du kan se. Vi har legnet dem lidt klar, sådan så I kan se, hvor simpelt det er at komme ud og køre faktisk, fordi det er el. Man har en nøgle her, som er udleveret under instruktionen. Den ryger lige over i tændingen. Og så drejer man faktisk bare ned. Så tæller batteriet lige stille og roligt op. Forklarer, hvor meget strøm der er på. Også når du begynder at køre, vil den selvfølgelig vise, hvor meget den er brugt. Men for at cyklen faktisk skal køre, så skal du trykke på den sorte over. Så vil der også være acceleration på bagløb med det samme. Nu er den sat i gear 3, og det er faktisk det højeste gear. Den kører op til de der cirka 95 km/t i gear 3. Men det vi starter med, og det alle skal starte i, det er gear 1. Der vil være en fuldstændig rolig momentkurve. Så sætter du dig op og giver gas, så kører den ikke stærkere, end du kan nå at reagere og bremse, hvis du møder et eller andet. Det er det fede ved at komme her og køre el. Det er, at vi kan skrue det ned i tempo. Og det bestemmer I selv, hvad gear I vil køre i. Så hvis man vil skifte gear derude, som vi gør, når vi har kørt de her par kilometer ud i skoven, så holder man den her ned i 3 sekunder, så skifter den til gear 2. Bum, så går den omkring de der 80 km/t. Det, der også gør det rigtig, rigtig simpelt ved at køre elektrisk, og ved man kan få en god oplevelse, det er, at du ikke har nogen gearkasse nede ved fodhvilerne, du skal ligge og rode med. Så der er meget mere fokus på at holde benene på fodhvilerne, og køre og nyde naturen og teknikkerne, som du får med fra din guide og underviser her på turen. Har du, ligesom på din cykel derhjemme, så har du en forbrems herover, som er rimelig frisk og godt kan bremse, så den skal man bare lige holde godt øje med. Og så har du en bagbrems herover. Så det vil sige, at du har egentlig bremserne op ved styret, ligesom når du cykler derhjemme. Så du er hurtigt tilgængelig, du er hurtigt ud at køre, du er hurtigt på sporet, fordi du har det hele heroppe på styret. Der er ikke så meget, du skal tænke på. Du kan køre og nyde det, se hvor dine venner eller kollegaer er, og så kan I sådan set bare gå på tur. Så god fornøjelse. Kom med, Alice! Ja. Pæs lige. Op. Ja, det er det. Ja. Hvor køber man dem her hen, Thomas? Er du sindssygt, det er fedt, mand. Kæft, hvor er det grineren. Ja. Jamen, det må vi jo finde ud af. Hold nu kæft, mand. Hvad er det, der er så fedt ved det? Det er, at den er så letkørt, og det larmer ikke, og når man kører med drengene, så kan man køre og snakke. Ja. Det er... Hold nu kæft, mand. Så skal vi alle sammen have hver i firmaet. Ah, det er fandme hyggeligt. Så sidder du derude i virksomheden og tænker, ej, du gad godt at have dine kollegaer med på en rigtig fed firmatur og få nogle gode grin sammen og nogle oplevelser. Og på noget, I måske ikke har prøvet før, hvor det faktisk er så nemt, og vi har 600 hektar i naturen, hvor vi kan køre mere, så skal du være så velkommen. Gå ind på min hjemmeside, send mig en forespørgsel. Der er priser for 1000 kroner op efter, alt afhængig af hvad man skal have med i prisen, og vi kan være på 8 per hold, men vi kan køre op til 100 personer om dagen. Fuck, der misser jeg lige det. Så, nej, den skal vi sgu lige have forfra. Tænk, så. Det er for sent, den er i gang. Nå, for helvede, fedt. Nå, jamen, ja, når vi kører derude i skoven, så skal vi lige
som Jannik fandt ud af. Husk at slukke den, når vi holder pause, og der er løgnhistorier, en skal tisse. Fordi ellers så kommer sadelbetrækningen til at se sådan ud, når man bliver kørt ned. Selve instruktøren, og det er fandme dumt at køre instruktøren ned, når det er ham, der skal vise vej derude.